Jeg hedder Janne Ditlevsen og kommer fra Svendborg Kommune. Jeg er i gang med en fleksibel master, hvor jeg på nuværende tidspunkt er i gang med at tage et modul i evaluering af læreprocesser. Baggrunden for, at jeg læser en master på Aalborg Universitet, det er, at jeg til daglig arbejder med kvalitet og udvikling på ældreområdet, hvor min funktion blandt andet er at sikre læring ude i praksis hos den enkelte medarbejder. Noget af det, som jeg har lært, og det, som jeg tager med mig både personligt, men også særligt i forhold til mit arbejde, det er jo, at man bliver skarp på hele tiden at få kigget på, hvad er det, vi går og gør, og hvad er udbyttet af det, vi går og gør. Og særligt på det modul her i forhold til evaluering af læreprocesser, så er det jo hele tiden det her med at få evalueret den praksis, vi har. Masteren er jo en uddannelse på et højt teoretisk niveau, men den er hele tiden funderet i praksis. Lige nu der arbejder jeg på et projekt i forhold til at evaluere på den kommunikation og implementeringsstrategi, vi har i kommunen. Grunden til, at jeg egentlig har valgt Aalborg Universitet, det er fordi, at min oplevelse er, at det er nogle kompetente og fagligt dygtige undervisere. Så jeg føler, at jeg får noget for det, jeg egentlig også lægger noget energi i. For det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at når du læser en master, så kræver det en masse tid, det kræver en masse ressourcer, og det skal jo kombineres med det fuldtidsjob, der er ved siden af. Man kan ikke gå igennem en master uden at udvikle sig selv personligt, fordi du hele tiden bruger dig selv, og du kan ikke lave en opgave uden at involvere din egen holdning og mening til det teori, du læser. Og det gør, at du er nødt til at forholde dig kritisk til, hvad tænker og mener jeg omkring den her teoretiker. Hvad tænker og mener jeg omkring det her, jeg skal arbejde med? Og når du skal forholde dig til det reflektivt, så sker der automatisk en læring og en udvikling hos en selv. Også på det personlige plan.